Ja, hallo. Ja, goddag, god aften. Du snakker om Gustav Østed Andersen fra Festu. Ja, men det er fordi, der står her, at du kommer til festen den 4. april. Nå, måske. Ja. Men det var godt så. Det koster 50 kroner. Og jo, så er det årets sidste vennefest. Så fra næste uge på mandag, der kan du købe billetter til din ven for 75 kroner. Ja, præcis. Jo, det starter kl. 8, som det plejer. Og så kl. 21, der lukker dørene. Så du skal sørge for at være der i god tid. Jo, øl, det koster stadig 20 kroner. Der sker alligevel aldrig noget nyt, og jeg gider ikke komme. Det er aldrig sjovt. Jo, det er faktisk sjovt, du siger det. Vi har lige indført armbånd som noget nyt. Altså, du får et armbånd i stedet for en billet. Så det skal du bare på, det tager du på hjemmefra, før festen. Og så kommer du ikke ind uden armbånd, men det betyder, at det bliver meget lettere, når vi skal igennem. Meget hurtigere. Men godt. Så kommer jeg. En ven? Ja, præcis. Men det er godt. Men så skal jeg bare have din e-mail, så får du en bekræftelse, og så får du nogle nyhedsbreve. Ja, det er godt. Okay. Men så ses vi til festen. Ha' en god aften. Det er godt, du. Hej. Hej. God aften. Kender du det, når man står til festen, så står du skal til ind, og så er der bare en kæmpe kø, fordi der er en eller anden idiot, der har snedet sig ind. Det er sgu skide irriterende, så står man ude i kulden længere tid. Personen går måske op, stjæler en af dine bajer, tager din dame fra dig, og det bliver generelt bare en dårlig aften. Måske kender du også det her. Derfor har vi valgt at indføre armbåndet. Armbånd. Køb det nu. Køb det. Før det er for sent. Armbånd. Køb det nu. Undersøgelser viser, at ved hjælp af armbåndet her, så kommer langt færre uvelkomne ind til festerne. Hvilket betyder, at køen den bliver kortere, så man kommer hurtigere ind i varmen. Og I ved godt, damer, at en fyr kan altså ikke stå for sådan et smukt, flot armbånd her. Niks. Her er et udsagn af en af vores mange tusind klienter. Før var jeg tit træt og deprimeret. Så prøvede jeg armbånd. Nu har jeg det meget bedre. Tak for hjælpen, armbånd. Selv tak. Hej. Så husk nummer 1. Gå op i kantinen og køb dit armbånd for en 50'er. 2. Hvis du gerne vil have en ven med, for det er jo en vennefest, så kan du også gå op i kantinen og købe et armbånd til ham eller hende. Så går du lige over i baren, og så skriver du lige personens navn i mappen. Nummer 3. Så husk, når dig og din ven kommer ind på skolen den 4. april kl. 20, så har jeres armbånd på, og husk at have studiekortet med. Og nummer 4. Ha' en skidegod fest.